I denne øvelse er det vigtigt, at det bliver legende og sjovt. Det handler nemlig om at bryde frygten for at lande forkert. Alle deltagerne står på kanten og springer i vandet på den måde, som træneren siger. Det kan være, at de skal lande på knæene eller springe baglæns, så de lander på numsen. Alle muligheder er åbne. Prøv virkelig at udfordre deltagernes kropskontrol ved at lave mange forskellige spring. Hvis deltagerne kan håndtere det, kan det være, at de skal bestemme, hvordan der skal springes. Træneren kan også introducere redskaber, der skal hoppes med eller landes på.